Det er et flot syn, når havørnen svæver andægtigt over Rands Fjord og markerer, at det her er dens revir. Med et vingefang på op mod 250 cm er den nem at få øje på. Koncentration, aggressivitet og kraft stråler ud af havørnen, når den har fået øje på et bytte. Det kan være en fisk, en blishøne eller en af ungerne fra skarvkolonien. Havørnen har ynglet ved Rands Fjord siden 2014. Parret er et blandt næsten 100 par, der sætter unger på vingerne i Danmark. Havørnen blev udryddet i Danmark i slutningen af 1800-tallet og har nu levet i den danske natur siden 1996. Thank you.